Jeg arbejdede med lejer i cirka 1½ år. Jeg blev præsenteret for en leje til ejeraftale hos lejer, som gjorde, at jeg fik mulighed for at investere i en masse stillads. Stillaser har alle løsninger, og der er hjælp at hente med hos ingeniører derude. De laver beregninger, og de har leveret altid stillads til tiden. Og hvis de ikke har det, så kommer det et par dage efter. Så lejer stillads, det kan bruges. Her hos Lejer leverer vi markeds førende stillads-systemer. Vi er en tysk virksomhed, det vil sige innovation, sikkerhed og holdbarhed er i højsædet. Lejers kunder bringer allerede en del ekspertise til bordet. Vi kan bistå dem med at lave tegninger og hjælpe med design og beregning af projekter, når de når lidt ud over det sædvanlige. For eksempel her på Papirøen, hvor vi har skulle lave nogle ret exceptionelle stillaser for at få projektet til at lykkes. Vores stilladsløsninger er designet til at levere maksimal fleksibilitet og styrke. Vi danner rammen om både små og store og komplekse projekter. Geografisk ligger Lejer tæt på motorvejen, så det er nemt for vores kunder at komme og hente det materiale, de står og mangler. Mit navn er Jack Eriksson. Jeg har Eriksson Stillaser. Vi står herude på et af vores projekter. Vi laver i samarbejde med MT Højgaard, som hedder Papirøen, og det er et kæmpe projekt, hvor der er en masse beregninger, der skal laves, og det har vi lavet i samarbejde med Lejer. Lejer har været en yderst professionel samarbejdspartner og sparringspartner i hele forløbet. Det er vi meget stolte af at være en del af. Vores team er dedikeret til at levere support og rådgivning. Vores styrke ligger helt klart i vores engagement, know-how og ekspertise. Uanset projektets størrelse er vi her for at sikre jeres succes. Vi hjælper både med aktuelle, men også fremtidige projekter. Kontakt gerne Lejer i dag for at høre, hvordan vi kan gøre en forskel for jer.